Nu. Goddag, jeg hedder Albin, og så jeg vil gerne forklare kosinusrelationen for jer. Jeg vil allerførst tegne en tegning allerførst. Den der. Og vi kan dele den, så vi laver en højde der. Så deler vi den ind, vi siger B, C og A her. Ja, det gør jeg også. Sådan der. Og så får vi jo, så har vi en højde her, vi har lille A her, vi har lille C her, og så har vi lille B her. Vi kan ved hjælp af brug af Pythagoras sætningen på den her rette vinkel vi har her, kan vi så finde ud af, får vi så at h i anden plus x plus x her, får vi så at vi får x i anden er lig med a i anden. Og så får vi, så gør vi også gøre med sammen på den anden side, så får vi at h i anden plus parentes b minus x i anden er lig med c i anden, får vi der. Så skal vi så isolere h på de her begge to på de her to trekanter. Så vi kan så siger vi jo, og det gør vi ved at vi siger h i anden er lig med, ved at vi får x i den her tilfælde, og på den anden side så kan der stå at h i anden er lig med a i anden er lig med h i anden plus fordi minus x i anden, fordi hvis man har plus her, så kan man så minus på den anden side af lighedstegnet. Og det gør vi med den her også, så siger vi h i anden er lig med c i anden minus parentes b minus x i anden. Der. Og disse udtryk kan vi så sætte sammen jo, og så kan vi så sætte dem, lige med hinanden, så vi får at c i anden minus parentes b minus x i anden er lig med a i anden minus x i anden, får vi der. Og så kan vi jo lægge den her ind på den anden side af lighedstegnet. Så vi kommer til at stå her, at c i anden er lig med a i anden minus x i anden. Og her skal vi her er det minus, så vi går det om til en plus parentes, så x i anden. Og husk det. Og så får vi lige, får vi lige lavet en ny parentes her. Så ganger vi lige parentesen ud. Så kommer der til at stå at Ja, vi har 2 minutter tilbage. Ja. C i anden er lig med a i anden minus x i anden. Og så siger vi siger b gang, vi ganger med, så ganger vi med 2, så ganger vi med det her. Det er stressende her. At c i anden er lig med a i anden minus x i anden plus, og så får vi jo de her to, så lægger vi de her to parenteser sammen. Sådan der. Så kommer det til at stå her, c i anden er lig med a i anden minus x i anden plus b gange b, det er b i anden minus x i anden plus 2 gange b gange x der. Så nu kan vi så lige reducere den, så kan så stå her at c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2 gange b gange x der. Og så får vi af den retvinklede trekant, får vi at cosinus til vinkel C er lig med x gange a
Og hver gang med a på begge sider af lighedstegnet får vi, at x er lig med a gange cosinus til vinkel a. Og så kan vi så indsætte de her to ind i den der, så får vi så cosinusrelationen er så c i anden er lig med a i anden plus b i anden minus 2a gange b gange cosinus til c. Og det kan man også gøre også med a i anden og b i anden. Hvis nu der var a i anden. Ja, men du har ikke så meget tid. Hvad er det? Nå. Det var ikke det. Jeg tror ikke, du har tid til at vise det her hele. Men det skal bare gøre, det gælder også for de andre. Jeg ved ikke, hvordan man lige trykker stop.